Er det der? Bare tag det et stykke tid, så vi ser, hvad det er for en gun. Godt lige tage ved en af vende døren også. Nu må vi se, hvad der står her og sådan. Kan vi få det med? Okay. Nu kan jeg lidt mere lys. Nu røg den ned derhen. Jeg sigter bare lidt under. Ja, det er jo 7'er, det der.